Altså Morten, hvad er det egentlig, du vil? Vil du have bummet hele vejen rundt om Danmark? Vil du genstemme nej til ligeløn? Og klimaet, det synes du vist overhovedet ikke, vi skal tage os af. Har du ikke noget at sige? Wakey, wakey! Hallo, kom nu. Du er mere stiv i det, end du plejer at være. Hvor nu? Nej, der er ikke nogen hjemme. Gør SF's valgplakater levende. Download appen iSee og hør Margrethe fortælle, hvorfor der er brug for hende i EU.